til lidt sømandsjulefrokost. Man eller snap skal have sild, ål og dild, og så får man en dejlig dag. Ja, ja. Til en sømandsjulefrokost. Man eller snap skal have masser af øl, sild, ål og dild, og så får man en dejlig dag. Hej Jacob. Hej du. Hvad er du med til os i dag? Jamen, jeg vil da starte med at sige velkommen til den lystige julekalender part 2. I dag er det den 4. december. 4. december. Og i dag skal vi sgu til Nordjylland. Sådan der. Går på Gregdom, så faldt han ned. Så regler jeg ham ikke. Vi gider ikke, vi kan ikke bruge ham hele tiden herovre. Ej, han er bare så sød. Okay. Og vi skal smage på en Balthasar og en Deep Blue. Så vi har to med. Og Æbeltoft Gårdbryg, Jacob. Æbeltoft Gårdbryg ligger jo oppe i Mols Bjerge. Smukt placeret. Smukt placeret. Oppe i nationalparken deroppe, der ligger der. Og det er jo fantastisk dejligt sted. Det er jo allerede fra 2008, ja. Som Peter Sarko Hansen har brygget, eller bare startet det hele. Jeg kender personligt Peter Sarko, og han er en spøjspiller. Han er en sjov gut, og vi kan godt lide ham her på programmet. Han var vi glad for. Så lad os smage på en Balthasar. Faktisk så kendte jeg det ikke inden. Ikke? Det var altså, fordi det er så forholdsvis nyt jo, det her. 2008, det er jo ikke svært siden. Så jeg glæder mig. Det glæder mig helt vildt til, at vi skal smage den her. Den mørke. Det er en kastanjefarvet øl. Ja. Med et flot flødeskum. Det er rigtigt. Ja. Den er... Den dufter værdig ristet. Altså, du kan dufte, at de har forarbejdet øl med, som er ristet det. Og så er sådan noget karamel, ja. Synes jeg også. Så mørk. Ja, der er lidt måske nogle pebernødder. Måske. Og apropos pebernødder, så har jeg jo faktisk pebernødder med i dag. Måske så passer det meget godt til den her. Er det den lille ven, du har fået til at tage den med? Skål. Lad os smage. 6,4% magi. Det er jo faktisk okay godt. Det er jo det, er sgu meget godt. Det er meget godt. Skål. Meget fyldig, synes jeg. Og det er den. Og den er sådan lidt sødlig, men også lidt bitter, sådan lidt humlet. Ja, jeg synes, det er en meget, meget god øl. Den her har jo noter af frugt og gær. Ja. Og et strejf af chokolade. Okay. Med jeg synes, det er en eftersmag, der er krydret bitter. Ja. Gården er jo fra 1860, der hvor det er, de brygger. Så det jo kunne være rigtig smukt at gå op og se, hvordan det ser ud der. Det er jo håndbrugget. Det er rigtigt. Det er hjemmelavet makater, og det er simpelthen så fint. Og lad os hurtigt gå videre, for vi har to i dag. Ja. Deep Blue, også Æbeltoft, 2012 også. En lidt stærkere, en lidt mørkere lille øl. Det er en fræk håndbajer, som vi kalder dem her i butikken. Mm. Du er en lidt svældrikker, så jeg vil starte med at hælde op til mig selv. Så er du måske være klar. Ja, jeg er klar nu. Ja, det. Kan du sige hele dag? Faktisk bryghuset, den startede, der havde de begyndt at lave noget kaffe, importeret kaffe, der er noget lidt noget, og cider også. Og den er lidt mere spids, synes jeg. Ja, det må sige. Den er lidt mere spids, og det er simpelthen 9,1%, som vi også stede. Vi er oppe i de gode magier, ja. Hvor at Nissefar han bliver rigtig glad, når han smager den her. Er den ikke også lidt mørkere? Jo, det er den, og den dufter af gær, og den dufter af blommer, synes jeg, og mørke, ja. Mørke frugter, ikke? Og jeg synes, ja. lidt sukkeret er den også, ikke? God til julebord, måske? Ja, ja. Lidt tung til julebord, men måske også smager til sådan en lille peberfrejer her. Ja. Smager den? Ja, synes jeg. Den er mere sød, ikke? Den er meget mere... Den er jule. Frugtet. Og jule. Ja, meget. Rigtig jule, den her. Det er god. Og man synes bedre. Selvom man ikke, den er ret stærk, meget stærkere i alkoholprocenten, men jeg synes ikke, den kan rigtig meget smage. Og nu her, hvor vi sidder med en stærk magiøl, så kan vi jo fejre Torben Sillers fødselsdag. Torben Siller, som er med i... Gode gamle Torben, som er med i Andersens Julehjemmed og spiller Åse Andersen. Og hvad er det, vi siger om vores øl? That's a good øl. That's a good øl. Maybe we can use that in another afternoon. Præcis. Eller hvis man får lidt mere, så siger man, that's a good øl.
Maybe mother can use that in another aspect. Det er det, man siger. Og så har jeg lige en fejl til dig her til sidst. Og det er, at det der flot slips, er det din nye julegave til din mand? Nej, jeg har bare fået en ny mand. Skål. Skål. Og glæde dig til december. Vi ses igen i morgen til endnu et fantastisk afsnit. I den lystige julekanal. Farsom.